Entertainment, vi vil gerne sige tak for det fantastiske 4 år. Tak til Fyn, tak til Odense, tak til Profire, og en meget, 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 meget stor tak, og kommer helt fra hjertet, tak til Bornholm for at hjælpe os. Fantastiske medarbejdere. Det fedeste musik. Den sjoveste rejse. Det bedste humør. Kontsaven med kato. Antikstævnet for et guldregn. Forover plankeværket til Kansas City med Hjalmar. Fra regn til sol, vi har elsket det hele. Sylvind, tak af for nu. Vi håber, vi ses i en gang. Hovedet op benet, altså benet.